Det er meget interessant det her, at komme ud igen, hvor jeg startede for første gang. Ud og sige hej til dem igen, og så må jeg se, om de kontakter os igen, eller om de ikke gør. Får jeg det der prik på skulderen igen, som jeg gjorde sidst, hvor der ikke var nogen. Så er vi på vej ind på en lokation, som jeg ikke vil nævne noget navn på, men det var stedet, hvor det hele startede. Og hvor fanden tænder min telefon lige pludselig? Fordi vi er ude et sted, hvor... Altså, jeg slukkede den lige før. Altså, jeg har ikke rørt den. Nu ringer den nødopkald. Hvad fanden sker der? Are you close by me right now? Because I can feel somebody right behind me. I can't see you, but I definitely feel something. Hvad? Ej, nu... Flimmer det? Det var lige efter, du spurgte, om jeg kunne mærke noget. Ja. Så begynder den her lampe her, og så begynder den at Og den flikker stadigvæk stå godt og væk? flimmer. Og den flimmer lidt. Ikke i forhold til det over. Okay. Og så fik jeg det bare totalt sådan, ubehag i kroppen. Jeg fik virkelig sådan, jeg fik lyst til at gå væk.